Torsdag den 16. maj, dagen før store bededag, byder vi på en af vores store forårsklassikere, nemlig den store skaldyrsbuffet. Vi fejrer forårets komme med et glas ice champagne, og musikken er lagt i hænderne på DJ Frank Heskær fra Aarhus, som spiller på rigtig mange restauranter og caféer i det område. Og vi glæder os til at byde Frank velkommen til Aalborg. Den store skaldyrsbuffet, den indeholder selvfølgelig østers, hummer, jomfruhummer, kammuslinger, blommuslinger, krabbeklør, pilselrejer, laks og hvid fisk, og så er der altid lidt sødt at slutte af på buffeten. Musikken er som sagt Frank Hesk her fra Aarhus, og buffet, et glas ejschampagne og musik koster kun 598 kroner. Og denne aften har vi særpriser på ejschampagne i hele flasker og i rosé ice. Det er altså torsdag den 16. maj fra kl. 18, det er på Mortens Kro, og hvis vejret er det til det, så sørger vi også for, at man kan sidde ude i gårdhaven. Vi glæder os til at se jer. Køb billet online på vores hjemmeside www.mortenskro.dk.